Jeg har en pose med ris med i dag. Det er ikke en meget lang besked, du. Det er fucking godt. Det er du spurgte om, Okay. jeg Jo, men ikke så lang måske. Nå. Jeg er godt klar, jeg er meget needy. The needy type. ikke den herovre. Og det er den derovre. Det er begge to. Jeg stegte med aubergine i ovnen i går. Det er nice. Det er ret godt. Også rosiner på panden i lidt olie. Det er, ja. Men det er bare nogle gange, det er meget fedt, ikke? Ja, det er rigtigt. Det er virkelig på meget olie. Det kan jeg ikke få nok af. Ej, olie? Eller aubergine for den tid. Aubergine er lidt fjollet, er den ikke det? Jeg tænkte hele dagen i går på, at du skulle gurle. Ja, smør. Ja, eller at du skulle kerne smør i munden. Det er epic. Der er lige noget med papiret, der ikke kan holde helt. Det er også en ret stor mellemrum, der er nu, ikke? Fordi den er blevet ret lille rullen. Ja, præcis. Eller den er blevet ret stor derhen, hvor den trækker. Ja, det er den der funktion af igen. Nu er det stille. Ja. Det kunne godt være, at vi lige skulle prøve at se, om vi kunne skrue lidt ned på det.